Altså, vi skal lave vores udfordringsvideo. Ja, det er den, vi har skrevet om på Facebook. Ja, og det vi allerførst skal lave, det er, at vi skal spise 4 spiseskefulde mel uden at spytte det ud. Og det er en udfordring, vi har fået af Malene Mundbjerg. Ja, så det vil vi gøre først. Og vi har en skål, hvis det nu er sådan, at... Ja, det kan være, at vi brækker os. Det kan godt være, at det er imod reglerne, Malene, men... Og vi skal spise 4, men altså... Okay, 4. Skal vi have det ind i munden på samme tid? Ja. Det må kramme Altså... noget. 1, 2, 3, nu. Okay, Malene, du må rigtig meget undskylde. Vi ikke kunne gøre det. Ja. Sorry. Jeg har mel over det hele, og jeg er stadig på mine tænder. Jeg har det også det igen i min mund. Fuck, klamt. Malene, hvis det er sådan, at du nogensinde skal prøve det her selv, så lad være. Det er et godt råd. Okay, så har vi den næste, og hvem var det fra? Det var Sofie Pedersen. Og vi skal simpelthen spise en skefuld kanel. Og vi vidste ikke, om det var en spiseskefuld eller teskefuld, så vi har altså bare taget teskeer. Og kanel. Og vi sidder her, så gør vi sådan puff, tror jeg, gør vi? Vi skal se, hvad man kan have det længst tid, og så bagefter så ser man jo lige, hvad man gør. Okay. 1, 2, 3, nu! Sofie Pedersen. Det der. Det prøver jeg også. Ja. Det kan I. Og det var meget ulækkert. Shit. Men det er så til, at jeg kunne jeg kunne have det længst til munden også. Ja. Du gør det chili, så. Det er måske en hjælp for dig. Kan lide sådan nogle stærke ting. Jeg hader stærke ting. Så skal vi blande saftevand, mælk og cola og drikke det. Fuck, hvor klam! Og det er hende der Sofie, der. Og det er også fra Sofie. Jo, det er. Jo, det er. Og det er også fra Sofie. Og jeg skal sige en ansmag i munden. Vil du også have noget? Ja, for helvede. Vi tager lige et stykke også lige meget, så det er ikke noget at komme efter. Vi skal drikke det hele, okay? What? Det skal vi lige. Jo, vi skal drikke det. Okay. Sofie, jeg håber det er i orden, hvis jeg kun drikker halvdelen. Nej, vi skal drikke hele.
Jeg starter lige med en tår. Ej, det smager godt. Eller... Det smager sådan lidt anderledes. Ja, okay. Nej, du må ikke spise. Nej, okay, er I klar? 1. Vi skal se, om vi kan drikke det hurtigt. Nej, det gør jeg sgu da ikke. Jeg bliver nødt til at pause. Det gør jeg sgu da også. Okay, 1, 2, 3 nu. Det her det Fridas. Sofie, jeg vil gerne undskylde mange gange igen. Jeg kan ikke klare det her. Men det er sjovt. Så har vi vores ulækre mad her, som vi så har haft en lille inspiration lige før, så jeg kan se, hvad vi har brugt. Men den er rigtig ulækker og lidt stærk, faktisk. Okay, men... lad os tage på os. Nå, vi skal så have smagt. Ja. 2, 3. Det smager godt. Det er ikke for, at det er sådan helt vildt klam. Er det? Det der polchokolade, det er bare sådan lidt ad på den. Det skulle ikke have været der. Vi skal have. Det er så ved. Fordi hun skrev, ej, Frida, det gjorde du bare. Ikke nu, først når jeg kommer, okay? Ja. Det er ikke noget problem. Det ved jeg ikke. Ej, Frida, det gjorde du bare. Okay.
Jeg kunne ikke spytte ud i den der. Så går du ud på toilet, menneske. Ja, ja.